Mit navn er Carsten Bundgaard. Jeg er formand for Provstiudvalget og vil gerne fortælle lidt om Frederiksberg Provstiudvalg. Udvalget består af 7 medlemmer. Et født medlem, som er provsten, samt 5 lægemedlemmer, valgt af menighedsrådsmedlemmerne i de 9 sogne. Herudover har provstiets præster valgt 1 medlem, og selvfølgelig deltager provstisekretæren i møder og aktiviteter. Det er vigtigt at understrege, at de 6 valgte medlemmer ikke repræsenterer 1 sogn, selvom man er medlem af et menighedsråd, men hele provstiet. Provstiudvalget vælges, ligesom de fleste menighedsråd, for en 4-årig periode. Næste valg er efteråret 2021. Udover de 10 faste provstiudvalgsmøder om året, plus nogle ekstra ved behov, afholdes minimum 2 fællesmøder om året. Et budgetsamråd for menighedsrådsmedlemmer og et forårsmøde for alle menighedsrådsmedlemmer og ansatte, hvor der orienteres om og drøftes større fælles anliggender. Provstiudvalgets opgave er primært at fordele de nødvendige drift- og anlægsmidler til sognene og fastsætte den kommunale kirkeskat, altså ligning, som ud over sogneudgifterne også skal dække fællesudgifter i provstiet, landskirkeskat og stiftbidrag. Frederiksberg Provsti og Frederiksberg Kommune har pt. Landets næst laveste ligningsprocent på 0,5%. Fællesudgifter, det er jo blandt andet lønninger til sekretær og provstikoordinator, indstik i lokalavisen, som svarer til det gamle kirkeblad, større stiftprojekter som børn i kirken og forskellige udviklingsprojekter i provstiet. I kan læse mere om provstiudvalget, budgetsamråd på Folkekirken på Frederiksberg, samt i bekendtgørelse af lov om Folkekirkens økonomi, som I blandt andet kan finde i Landsforeningens minihåndbog, side 68 fremefter.